bare. Bare motor, nu du skal selv kæmpe med den. Ja. I skal selv kæmpe her. Bravo, dem er. Polako, så baba, polako. Stille og roligt, nyd det, baba, nyd det. Du skal ikke selv. Tjek her. Jeg skal først sige Artem og den. Polako, Artem, polako, Artem. Du skal huske at løbe. Hejde, hejde. Samo i legaj tu ude da ti ne padnu. Dvije ima. E sad go tilbage med fire. Etako, baba, træk dem op. Etako tilbage, bravo. Pas på stangen. Ikke etako, løft stangen, bravo, Adem. Og sådan gør du hver gang. Tag fat i snoren. Tag fat i snoren. Tjek her, Ejube. Ejube, det gør du ikke. Bravo, Adem. Og så lægger du der, begge makreller der ved dine fødder. Og så tager du dem stille og roligt af. Adem har fanget første kasse to makreller. Bravo, Adem. Er du i så der stille og roligt til af, hvis du kan? Bare det ved jeg ikke, det skal du prøve at finde ud af, Bobby. Hvad?